Altså Inno12 er jo det er reelt en lille søster til et større projekt, vi har, der hedder 48 timer, som kører af navnet 48 timer. Det er lidt ligesom i tv-køkkenet, at vi har jo, om man så kan sige, snydt lidt, for vi har noget med hjemmefra. Vi har en proces, der ligger forud for de her 12 timer, hvor vi har sammen med virksomheden fået nogle konkrete idéer på bordet. Eksempelvis, da vi startede projektet, som vi er i gang med i dag, har vi haft 4 idéer, som virksomheden sammen med os har udviklet. Og vi ved så, at på dagen i dag, her til morgen, bliver udvalgt kun 1 af de 4. Så vi reelt har på de 12 timer muligheden for, sådan rent praktisk, at levere noget, der næsten minder om en komplet løsning. Altså der er produktionsteknologer og også konstruktører, som står for det, hvordan kan lade sig gøre, hvordan bliver det sat sammen, hvad er mulighederne, hvad kan vi ikke lave, hvad kan vi lave. Så er der markedsøkonomerne og nogle designfolk ved den anden ende, som så sidder og tænker på salg og hvad skal vi vægte, hvad med design, hvor kan vi sælge det hen, kan det her sælges, hvem skal det sælges til, hvem har brug for det, det er erhverv eller privat og sådan noget. Så vi er som delt op i 2 store grupper, der er slået sammen af 4. Man kan sige, en ting er at lære en masse på skolen teoretisk om for mit vedkommende markedsføringsdelen. Noget andet er så at komme ud, hvor du er i en lidt presset situation, som måske kan sammenlignes lidt med et eventuelt arbejde, man kommer ud på et tidspunkt, skal træffe nogle beslutninger, og du får hele tiden nogle nye input, og du får hele tiden at vide, nu går vi til højre stand for venstre, så man skal være, skal man sige, man lærer ligesom, at den vej, der ligesom er givet på forhånd, ikke nødvendigvis den, man skal følge, så man bliver bedre til ligesom at rette ind. Man føler sig nok bedre forberedt på at komme ud og varetage et job, hvor det kan være lidt turbulent, og ja, arbejdsopgaverne måske ikke altid helt klart formuleret. Så